selvom jeg er leder, så er min måde at sælge på nok ikke den bedste måde at sælge på. Mig og Patrick havde, altså vi har et brand, vi har været ansigt ud af til, vi har nok også bare nemmere ved at sælge, øh, hvilket betyder, vi er nok heller ikke nødvendigvis lige så gode til det, fordi vi kan slippe af sted med bare at dukke op, og så er sådan, nå okay, det er vi har set i videoerne, fedt nok, vi vil gerne købe os, ja. Men så er det sgu nok ikke mig, der skal øh, fortælle folk, hvad man sælger. Så har vi øh, Ahmed fra øh, The Marketing Guy. Hold kæft, han er dygtig. Vi, vi har jo en regel, der hedder, ingen sælger, kun nørder. Så vi har bevidst valgt ikke at ansætte sælgere. Vi tager nørder, og så lærer vi dem at øh, interagere med mennesker. Øh, som, generelt er en tendens, øh, vi nørder ikke besidder. Men øh, ikke desto mindre, og oh, kæft, hvor er han dygtig til at snakke med folk. Det er helt sindssygt. Når vi kommer til det punkt i oplandet, der hedder pitch, så ryger Ahmed ind, og så snakker vi om hans rejse. Fordi øh, Ahmed havde en fantastisk øh, rejse. Fra første gang han sad, han havde haft sit eget bureau før også. Han forstod godt Facebook. Og så, så skulle han lige pludselig sidde og sælge vores priser versus øh, hans egen priser. Og jeg har overhørt ham øh, selv nogle gange, hvor jeg sådan tænkte, Jeg bliver lige nødt til at tage bag efter den her. Og så var kunden gået, og så siger Ahmed, øh, du springer meget hurtigt over priserne, hva'? hvad? Ja. Du er ikke sådan helt confident i, at, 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 at det, det er de priser, du skal sælge nu. Nej. Og så må vi ligesom have en dialog omkring, hvorfor er det, han ikke er confident i det? Hvad er det for nogle ting, der har ændret sig? Fordi han solgte også Facebook-markedsføring før, bare med sit eget navn. Og ligesom siger, at vi har de her ting. Det er også, altså, vi har været med til at bygge Soundbox, og Shaming News Tomorrow, og Watches og vi er ind over næsten alle øh, løvens hule øh, investeringer, og fast samarbejde med Jan Lermand og Jesper Buch og sådan. Altså, vi har styr på vores shit. Derfor koster vi også mere end det gennemsnitlige Facebook-bureau. Og det kunne man, godt se. man godt se, at det vi lavede, og at vi kunne være forskel med, om Tyskland blev åbnet for, øh, for en virksomhed, det har med meget værdi. Derfor tager vi også bare en, en højere betaling. Og hele den dialog, og den confidence, der ligesom blev bygget igennem de næste par pitches, den var ekstremt givende. Og derfor var det også helt tydeligt, at da det nye kult af ansættelser kom ind, så kan jeg godt sidde og fortælle origin story, og hvorfor er det, vi startede det, og hvad er det, jeg gør osv. Men jeg tror bare ikke, at jeg er den gennemsnitlige sælger i The Marketing Guy. Jeg tror til gengæld, at Ahmed er den gennemsnitlige sælger i The Marketing Guy i den forstand, at jeg tror, at de udfordringer, han har haft, går de alle sammen igennem, for de skal finde deres egen origin story, de skal finde deres egen vinkel på, hvorfor de brænder for det her, hvad er det for nogle ting, de har lavet før, hvad er det for, hvad er det for en måde, de vil bygge trust på, og hele den rejse, han har været igennem, er så ekstrem, og han er blevet så dygtig til at snakke med kunder, at jeg, jeg skal ikke bruge tre timer, når vi har pitch, til at sidde og fortælle om mit pitch, jeg kan godt lytte på deres pitch og give dem feedback. Men jeg kan lige så godt gå ud og arbejde, og så sende Ahmed ind. Fordi Ahmed er faktisk en bedre repræsentant. Jeg skal bare have en finger med i spillet. Være med ind over den beslutning. Eller også skulle en HR-person have været med ind over den beslutning og sagt, bange på chefens større og sagt, hvem er egentlig den person, der bedst kan lære selv fra sig? Det skulle nok Ahmed. Fordi han har yder med at han har haft en fed historie. Og han har yder med at han har gjort sig en masse tanker. Og han har fandme rykket så meget. Så han kan nok relatere til alt det, de andre går igennem.